God aften fra Spentrup Kirke. Det er lørdag aften. I morgen er 6. søndag efter påske. Og jeg vil med den her dogmevideo, kan man vist roligt kalde det, en telefon og en mand og en kirke oplyst af stearinlys, så bliver det ikke meget mere enkelt. Jeg vil først gerne læse evangeliet til i morgen. Det er sådan, at der i morgen, 6. søndag efter påske, er gudstjeneste i Spentrup Kirke kl. 9 og i Gassum Kirke kl. 10.15. Og i Gassum vil der være nadver eller altergang i morgen med den afstand og den forsigtighed, som vi udøver i disse dage. Johannes skriver: Jesus sagde: Ikke for dem alene beder jeg, men også for dem, som ved deres ord tror på mig, at de alle må være et, ligesom du, Fader, i mig og jeg i dig. At også de må være i os, for at verden skal tro, at du har udsendt mig. Den herlighed, du har givet mig, har jeg givet dem, for at de skal være et, ligesom vi er et, jeg i dem og du i mig, for at de fuldt ud skal blive et, for at verden skal forstå, at du har udsendt mig og har elsket dem, som du har elsket mig. Fader, jeg vil, at hvor jeg er, skal også de, som du har givet mig, være hos mig, for at de skal se min herlighed, som du har givet mig. For du har elsket mig, før verden blev grundlagt. Retfærdige Fader, verden har ikke kendt dig, men jeg har kendt dig, og de har erkendt, at du har udsendt mig. Og jeg har gjort dit navn kendt for dem, og vil gøre det kendt, for at den kærlighed, du har elsket mig med, skal være i dem, og jeg i dem. Amen. Hvis Gud er med os, hvem kan så være imod os? Jeg er nemlig sikker på, at ingenting kan skille os fra den kærlighed, Gud viser os gennem Jesus Kristus. Ordene er fra den nye bibeloversættelse, det er fra den epistel, der også vil blive læst, dog i den autoriserede oversættelse i morgen i kirkerne. Og Paulus sender med den tekst til i dag sit håb fra usikkerheden, dengang kristendommen var en ny og helt udsat tro, op igennem historien og helt op til os i dag, hvor vi jo endelig kan samles i vores kirker om inde i noget mindre målestok end normalt. Vi famler os, så at sige, forsigtigt frem i den her tid. Vi har efter bedste evne fulgt de retningslinjer, vores myndigheder har givet os. Vi har nu, om ikke gennemlevet, så i det mindste overlevet den første pandemi af den styrke i nyere tid. For de mange på kloden, der allerede har mistet, må det have været forfærdeligt. Måske ikke først og fremmest døden, men at det skete under disse betingelser. For det gør jo ondt helt ind i hjertet, når vi hører om en, der er død alene, eller sammen med et personale bag skærme og beskyttelsesdragter. For mange har de sidste uger været en tid, hvor deres døende ikke måtte få besøg. Og til begravelsen eller bisættelsen har kun alt for få kunnet deltage. Især de, der på egen krop og familie har oplevet, hvad isolation betyder, er vejen lang mod at forsone sig med tabet, leve med sorgen og acceptere omstændighederne. For os, der ikke på egen krop har oplevet smerterne og tabet, ja, så står vi vil nu nærmest og misser lidt op imod lyset. Kan ikke rigtig forstå, hvad det betyder for vores liv, det vi har været igennem. Glæder os over det. Vi har været i stand til at lytte til både sundhedsmyndigheder og politikere, og rette os efter de påbud, regler og anbefalinger, vi har fået, så en meget mindre andel end frygtet er døde af covid-19 i vores land og i vores del af verden.
Det kommer helt sikkert til at sætte sit præg på os alle. At vi har været igennem en verdensomspændende isolationsperiode. At vi stadig ikke kan rejse derhen, hvor vi vil. Vi har delt frygt og uro med hinanden. Og måske undervejs er kommet for skade at gøre vores børn og unge unødigt bange. Vi har en længere vej foran os, end vi allerede har tilbagelagt, før vi igen trykker hinanden tæt til os, når vi har brug for nærhed. Hvad det kommer til at betyde for store og små børn, unge, voksne og gamle, ja, det har vi inde til gode at finde ud af. I den uro, vi lever med i tiden, er det godt at høre igen og igen, at ingenting skiller os fra Guds kærlighed. Er vi, som Paulus skriver, allerede i Guds kærlighed, ja, så skal det nok gå, også når det ikke går, som vi vil. Fordi Gud findes i horisonten. Der er altid mere, også når vi hverken kan få øje på håb eller mere liv. Til vi glemsomme lyder løftet om håb her i vores kirkehuse igen. For at understrege, at vi ikke tror, at vi kan falde ud af Guds kærlighed. Tilliden til Guds nåde, til Guds generositet og kærlighed, er det grundlæggende, både i vores liv med hinanden og i den kristendom, som vi bekender os til. Tilliden er dybere og sandere end mistilliden og frygten. Forsvinder tilliden, ja, så er fanden løs i Laksegade, og vi er ikke længere på Herrens magt, men låst fast i vores egne cirkler, og livet kan så let blive til en kamp, ja, nærmest til alles kamp mod alle. Har vi nu en tid stået sammen mod epidemi og egoisme, ja, så slår sammenholdet jo i den her tid revner, og vi aner igen, at det fælles kan blive en kampplads for at komme til ord. Tydeligst set mistet, når vi møder de konspirationsteorier, der i særlig grad har fået tag i os moderne digitale mennesker. Forleden læste jeg i avisen, at der i Tyskland findes rigtig mange, der ser en hemmelig, verdensomspændende plan bag coronapandemiens nedlukning af landene. Men konspirationsteorier er jo ikke noget nyt. Vi har kendt dem til alle tider. Kong Herodes får en hel generation små, uskyldige drengebørn slået ihjel, fordi hans spindoktorer visker ham i øret, at det lille Jesusbarn vil true ham på magten og på tronen. Selv på verdens mægtigste tronstol sidder der i øjeblikket en amerikansk præsident, der gerne deler en god konspirationsteori, så længe den bare ikke peger på ham selv. Tankegangen i mange af de moderne konspirationsteorier er den, at der er nogen, der er ude på at narre os. Nogen, der ikke ved, at vi skal kende sandhed. Tankegangen finder vi også i meget moderne religionskritik. Pave, kirke, præster og andre utroværdige gemmer sandheden for almindelige mennesker. Men det er at løbe åbne døre ind. For der hævder vi jo ikke at kende den fulde sandhed. For det gør kun Gud. Vi kan ikke kende den fulde sandhed, for ingen af os stod jo der på Golgata og så Jesus dø. Ingen af os løb ud til graven sammen med kvinderne og fandt den tom. Og ingen af os, ja, ikke engang nogen her fra Spentrup eller Gasum eller Asfær, så Jesus i de 40 dage efter opstandelsen, hvor han viste sig for disciplene. Ingen af os hævder, at kristendommen er videnskabelig viden. Det er noget, vi tror, og ikke noget, vi ved med videnskabelig sikkerhed. Fortællingerne bliver heller ikke skrevet ned på stedet af øjenvidner. At de blev skrevet ned, dengang det gik op for de første kristne, at det lader vente på sig, at Gud sender Jesus til jorden igen. Der kan sagtens være nuancer eller historier, vi slet ikke kender til, fordi de ikke blev fortalt videre eller skrevet ned. De fleste eksperter i kristendommens opståen er enige om, at kvinderne sandsynligvis havde en langt større rolle omkring Jesus, end de siden fik i kirken. Det kan forklares ved, at Jesus i sin samtid
jo nærmest var berygtet for at give kvinderne og børnene lige så meget opmærksomhed og lige så meget plads som mændene. Men skulle kristendommen og de sandheder, Jesus havde åbenbart, have en chance i datidens jo mandsdominerede kultur, ja, så måtte kvindernes rettigheder og rolle skrives ud af de første menigheders historie. Da tiden, når vi blev klogere, der blev det også til os at rette op på den skævhed, at give kønnene lige stor plads i både kirken og i samfundet. For over for Gud er der ingen forskel på kvinde og mand, jøde og hedning. Alle mennesker har lige stor værdi, er uendelig stor værdi for Gud. Og den værdi er ikke noget, vi skal gøre os fortjente til. Vi skal alene sige tak og give taknemmeligheden videre til hinanden. I dag i Bibelen har vi hørt beretningen om den allersidste tid, Jesus tilbragte med disciplene, inden han Kristi himmelfartsdag, som vi jo markerede i torsdags, farer til himmels. Situationen er den, at Jesus er i gang med at udruste sine venner, sine tilhængere, disciplene, til den tid, der kommer, hvor han ikke længere er umiddelbart tilgængelig for dem. Det er som en anden fodboldtræner eller cykelchef ved Tour de France. Spillerne eller rytterne på det samme hold får de sidste instrukser og briefinger inden kampen eller etappen. Ude på banen eller ude på etappen må de klare sig selv og træffe de bedste beslutninger og ikke miste modet. Sådan forbereder Jesus disciplene på, at det ikke bliver enkelt og lige til at holde fast ved hans ord og håb, når de er alene uden ham. De vil blive ikke bare drillet, mobbet og forfulgt, men også slået ihjel. Og alligevel er det deres, og i dag vores opgave, at holde fanen højt og insistere på kristendommens sandhed i en tid, der jo abonnerer på mange forskellige sandheder og fortællinger om vores liv. Når nogen vil tale Gud ud af historien og ud af tiden, ja, så er det disciplenes og nu vores opgave at pege på fortællingerne og gentage for os selv og for hinanden, at ingenting findes, der kan skille os fra den kærlighed, Gud viser os gennem Jesus Kristus. Det løfte bliver os til del, da vores forældre bar os til dåb. Og vi fortæller det videre, når de små bliver større, som til konfirmander og andre, at kirken også er deres sted. Vi fortæller dem, at når de bliver store, kan de her møde de dybeste og de bedste svar på livets mysterier. De svar, de fleste af os før eller siden får brug for at høre og får brug for at tumle videre med. Eller som en af mine kollegaer, sognepræsten i vores datter sogn i Valby og en gang konfirmand i sognet, hvor jeg før var præst, Sørine Godfredsen, en gang skrev om vores kirker. Spørgsmålet er nemlig, skrev Sørine, hvor vi ellers skulle tage afsked med dem, vi har elsket, og hvor vi ellers skulle gå hen, når vi ønsker at etablere et tilhørsforhold til vores nyfødte børn. Hvor skulle vi søge hen, hvis og når vi en dag rammer punktet, hvor det ikke længere er nok at være et rationelt og værdsligt væsen? Svaret giver sig selv. Der findes ikke andre steder, slutter Sørine Godfredsen. Eller som Paulus skrev få år efter Jesu død og opstandelse til en af de første menigheder eller forsamlinger i Rom, er Gud for os. Hvem kan da være imod os? Jeg er vist på, at hverken død eller liv eller engle eller magter eller noget nuværende eller noget kommende eller kræfter eller noget i det høje eller noget i det dybe eller nogen anden skabning kan skille os fra Guds kærlighed i Kristus Jesus, vor Herre. Amen. Og derfor siger vi her i dag, som i morgen søndag, lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var og er og bliver en sand treenig Gud,
højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Fader vor, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. God lørdag aften fra Spentrup Kirke. Måske ses vi her i Spentrup i morgen kl. 9, eller i Gassum kl. 9:15. God aften.